Velkommen til søndag den 30. juli, og det er dag 5 på far og datter i vildmarkenturen fra Finse til Rykan. Vi har gået 21,77 km på 7 timer og 20 minutter, og I kan lige se udenfor. Ja, det regner, men vi har faktisk været heldige i dag. Vi stod op og kom afsted 7.35. Og så havde vi faktisk 2 timer og 20 minutter i tørvejr på rigtig godt spor, hvor vi gik ned til søer og så i det her bakkelandskab med sådan nogle små høje stadigvæk med mossen på, lidt sten, lidt vådområder en gang imellem. Og så 9.55, så kom regnen. Og vi måtte skynde os på med regntøj, for der er nogle rigtig tunge dråber, der lige før de går i sådan noget slud. Så jeg blev rigtig hurtigt våd. Så på med regntøj, overtræk på rygsækkene, fordi det var vådt. Og så havde vi en times tid med rigtig regn. Og vi mødte en enkelt vandrer der, det er det eneste, vi har mødt i dag. Og snakkede lige lidt med hende, og hun spurgte, om vi var våde, fordi hun troede, vi var fuldstændig gennemblødt, og regnen kom fra os. Men hun er også lige til regntøj på. Og på sådan cirka 3 timer, så fik vi faktisk gået 13 kilometer og kom ned til den her fjeldstation, der hedder Morbu. Og det er lidt underligt, for der ligger både en privat fjeldstation og en DNT-fjeldstation. Så jeg ved ikke, om der er krig eller hvad der er. Jeg synes, det er lidt vildt, hvis DNT bygger fjeldstationer ved siden af private. Men det skal jeg undersøge lidt. Men der var stille og roligt, og vanen tro, så gik vi forbi. Vi havde hverken lyst til vafler, cola, slik eller noget som helst før bagefter. Og så gik vi videre langs den her store sø, der er ved Morbu. Og der kom lidt våde områder, men så holdt regnen sådan set ikke op. Der kom nogle drøb, så vi kunne holde frokost i bare med drøb. Og på et tidspunkt så tænkte jeg også, nu tager jeg regntøjet af, for jeg vil gerne luftes. Men jeg havde det af en halv times tid, og så kom der en halv times regn her sidst på dagen. Karen, hun var ved at være træt, men der er uendelig energi, når vi skal til at slå lejr, hvis der er mulighed for internet. Så da der ikke var internet ned, jamen så tog vi der lige et par hundrede højdemeter herop og fandt nogle streger internet, og vi gik endda lidt længere hen, hvor der ikke var noget. Og så slog vi ellers lejr, faktisk i solskin. Masser af skyer, men med huller, så var regntøjet ud, og så jeg var nede hen vand og nåede at tænke på, hvor dejligt det var. Og ja, så begyndte det regne igen. Og det skulle også faktisk regne frem til en 18 stykker, men vi nåede faktisk at få tørret rimelig godt. Karen har lidt både støvler, hendes støvler er ikke de gamle. Men det er jo det store problem nogle gange med børn, ikke? Og teenager og unge mennesker, de vokser jo helt vildt. Og det er også dagens emne. Det er valg af vandrestøvler til børn. Så er der selvfølgelig et link længere ned, hvor jeg har skrevet lidt om Karens ting igennem livet. Hvis jeg skulle give nogle råd til dig, hvis du er forældre og har et lille barn, og vi skal på vandretur, så er det bare at bruge det, I har i starten. De kan godt gå i nogle sko. Karen, hun gik gummistøvler i starten. Et par gode sokker på, og et par tykkere sokker ned i vandrestøvlerne, fordi vi gik jo ikke ret langt, da hun var 3,5. Så det var noget, man kunne gå rundt, så hun havde gummistøvler, hun havde nogle sandaler, og så kunne hun ligesom gå rundt i det, hun ville. Og senere hen, jamen der begyndte jeg så at bruge hendes vinterstøvler. Hun har haft forskellige vinterstøvler med sådan nogle velcro-luk der op af skaffet med isolering ind i, noget for, og så sådan 3 velcro-lapper, der ligesom kunne holde. Og de var faktisk fine på vandretur også, fordi med en god sok i, så er de lidt varme, men de sidder godt på foden, de er vandtætte, de er solide. Så det kunne vi bruge i mange år. Så det var først, da hun kom op i årene, at jeg begyndte at købe rigtige vandrestøvler til hende. Og det var også lidt tilbage, ligesom jeg snakkede om med rygsækken, at jeg synes, det var fedt, at hun også kunne se, at hun havde vandrestøvler, der lignede. Og det var først, da vi begyndte sådan at gå sådan lidt længere ture. Og så har jeg så prøvet at købe nogen, der var sådan rimelig store. Men jeg må også indrømme, at jeg havde jo forestillet, at hun kunne bruge dem som vinterstøvler i skolen. Men niks. Man går ikke i skole med vandrestøvler. Så man skal stadigvæk have vinterstøvler. Så hvis det er tilfældet, vil jeres børn også så bare købe vinterstøvler. Og så nu, når hun er blevet noget ældre, 14 her, så går hun jo nogen, hun har haft de sidste 2 år. Hun havde med til far og datter 45 dage i Grønland i 21.
Og de har holdt, så hvis hun skal have vandrestøvler igen, jamen så tror jeg, hun kan få nogen, der kan holde rigtig lang tid, selvom hun påstår, at hun aldrig nogensinde skal på vandretur med mig igen. Men vi må se. Det er sagt før. Så jeg håber, det kan give noget inspiration, hvis du når dertil eller har børn. Men nu vil vi hygge herinde. Karen, hun hygger med det, hun har råbt om. Internet. Så hun er glad. Jeg har lige lavet te, og den varme mad står heroppe. Og jeg skal jo ikke tørre noget tøj, fordi nu regner det. Så nu skal jeg bare lige vaskes lidt, og så skal vi hygge. Og vejrudsigten har jeg ikke tjekket nu her, men den ser bedre og bedre ud for de sidste dage. Jeg tror ikke, vi slipper for regn. Men i forhold til vejrudsigten i dag, så har vi virkelig været heldige. Det var godt skruet. Så I må have det godt derude, hvordan vejret nu er, hvor du er. Og så ses vi i morgen. Hej.